Kære EU-parlamentarikere, I står over for en afstemning, om I vil regodkende glyfosat for en årrække igen, eller I vil have det udfaset. I har i den forbindelse fået taget nogle tester af jeres urin, og det viser, at I har 1,7 milliard del glyfosat i jeres urin. Det lyder ikke så meget. Det er faktisk kun 1,7 tusindedel af et gram per tons urin. Men mine søer, da de blev målt i forbindelse med, at jeg har lavet et studie af deformfødte og fertilitetsproblemer, der viser det mig, at de niveauer, I har i jeres urin, det er der, hvor mine søer allerede er op ad skalaen med antal deformfødte grise og fertilitetsproblemer. Mine grise de er blevet sendt til Tyskland, de deforme grise er blevet sendt til Tyskland og indgår i et videnskabeligt forsøg. I det forsøg, der viser det sig, at niveauerne, hvor at grisene havde fået målt glyfosat i deres indre organer, det lagde smak oveni, hvad I har set i jeres egen urin. Og det vil jo fortælle mig i hvert fald, at vi er allerede udsatte som befolkning for den mængde, der er i vores føde i dag. Og jeg vil stærkt opfordre jer til ikke at regodkende glyfosat. Hvis det er, at I er under så stort politisk pres, at I skal regodkende glyfosat, jamen så er I nødt til at sætte alle de restriktioner, I kan på, og specielt restriktioner på brug før høst, altså til nedvisning. Det er den direkte vej til vores fødevarer. Dernæst så er der også forurening fra sojaimport og fra import og andre ting. Der er I også nødt til at se på, hvad niveauer der er tilladt i dag, og vi skal have dem skruet helt væk eller ned. Glyfosat er blevet fortalt virker på molekylært niveau, og det vil sige, at det er ingen lavest sikker dosis. Tak.